Altså Daniel har jo arbejdet som min personlige assistent tidligere og startede så med det her projekt og har selvfølgelig sparet med mig i forbindelse med opstarten af projektet. Da han så bliver taget, der har jeg været involveret på kryds og tværs flere gange. Men deciderede forhandlinger er blevet varetaget af nogle andre. Hvordan blev hele gidseltagningen? Altså, hvad skete der konkret, da det var, at Daniel han blev taget til fange? Altså, helt konkret kan jeg ikke komme ind på det, men han var i gang med at lave en reportage, der handler om de her flygtningestrømme hen over grænsen, hvor han på et tidspunkt er meget uheldig og løber ind i de forkerte mennesker på det forkerte tidspunkt. Med andre ord, han opsøgte ikke de væbnede konflikter, som der var i området på det tidspunkt. Men der er mange grupperinger i landet, som gør, at det er meget, meget svært at bevæge sig uden at støde ind i dem. Jan Grab, ved du, hvordan han har det? Vi hører, at han efter omstændighederne har det godt, og det kan jo dække over så meget. Ja. Jeg tror ikke, man kommer det meget nærmere PT. Det har selvfølgelig været meget traumatiserende at sidde indespærret i 13 måneder alene. Og der ligger formentlig et stort stykke arbejde foran Daniel for at komme ud af det her. Men som tingene er nu, så formoder jeg, at han er lettet, og det ved jeg, hans familie er, og det er jeg også. Og når det nu er, du også eller inde på det, der er jo mange forskellige grupper, som opererer i Syrien på nuværende tidspunkt. Hvem er det, der har stået bag den her tilfangetagelse? Det vil jeg helst ikke komme ind på. Og som sagt, der er mange forskellige grupperinger. Nogle af dem har religiøs baggrund. Nogle af dem er radikale islamister. Andre er organisationer eller grupperinger, som gør det med berigelsesbaggrund. Faktum er, at det at kidnappe journalister og fotografer i de områder er meget udbredt og gør blandt andet, at historien i den del af landet er meget underfortalt lige pt. Og den er jo også nogle gange underfortalt, fordi at det er for farligt for journalister netop også at rejse ind i lige præcis de her områder. Og du har jo som bekendt også rejst meget i både krigs- og katastrofeområder. Hvordan i lyset af din erfaring vil du beskrive situationen i Syrien i øjeblikket? Hvor farligt er der at bevæge sig rundt? Ja, den nordlige del af Syrien er meget, meget farligt at være i, primært på grund af alle de her kidnapninger. Selvfølgelig er der jo selve de handlinger, altså de krigshandlinger, der er i området også. Men der ved man ligesom, hvad det er, man går ind på. Problemet, når det kommer til kidnapninger, det er, at du ved ikke, hvem du kan stole på. Og det gør det utroligt svært at bevæge sig i det område. Ja, fordi hvis man nu har prøvet at arbejde i netop sådan nogle områder, hvor det er, at der er krig og krise, så det, der jo ofte handler om, det er jo netop at alliere sig med nogen, som kender området, og som måske har en fornemmelse af, hvad sker der, måske 1 kilometer foran dig. Er det, som Daniel har været ude i, et problem, hvor han også har måske været i kontakt med nogle mennesker, som han så måske ikke helt kunne stole på? Ja, det er ikke tilfældet med Daniel. Daniel var i gang med noget helt andet, da han bliver kidnappet. Så han har ikke været ude og opsøge de her ting på samme måde som folk, som jeg måske gør. Så han har vitterlig været uheldig på alle måder i den situation. Ved du, altså, hvorfor har det taget 13 måneder, og hvem har stået for forbindelsen til gidseltagerne? Ja, det vil jeg helst ikke udtale mig. Hvorfor ikke det? Fordi der sidder over 40 vestlige fotografer og journalister i Syrien PT, som også er kidnappet. Og det er et meget stort apparat, som er i gang hele tiden med at få nogle af de her mennesker ud. Jeg kender formentlig kun en lille del af dem, som har været indblandet i det her. Men det har taget rigtig, rigtig lang tid på baggrund af den gruppering, som har holdt ham tilbage. Og nu skal man jo passe på, at man ikke, Jan Grab, sidder og bliver gammel i en relativt ung alder. Men du og jeg er jo i hvert fald over 25 år. Og man synes jo, en 25-årig knægt, som tager til det nordlige Syrien for at fotografere, siger mig en gang, var der ikke nogen, der burde have sagt det her? Det er du simpelthen for ung til. Det kan du ikke overskue eller overveje tilstrækkeligt grundigt. Jo, det kan man sige. Altså, det skulle man måske også have sagt til mig, da jeg var 17 år gammel og rejste til Nordirland og dækkede min første væbnede konflikt. Det handler jo på mange måder om at have været engageret i en historie, og Daniel har et stort, empatisk, humanistisk hjerte og vil meget gerne fortælle den her historie, og det støttede jeg ham sådan set i. Jeg sagde også til ham, at han skulle passe meget på, fordi det var et farligt sted, og det er meget ofte de helt unge journalister og fotografer, der kommer galt afsted.